Hej alle sammen, og velkommen til en ny video. I dag skal vi ud og fange nogle gedder. Det skal vi. Det er sidste dag inden fredningen, så det er nu eller aldrig. Vi må lige en lille tur ud igen. Vi må lige en lille tur ud igen. Ja. Vi var ude for 3 dage siden, og der fik jeg jo en ny PR. Ja. En rigtig fin en. En rigtig flot en. Næsten en meter. Og må jeg lige sige, når jeg gik hjem og varede det net der. Ja, det var mindre end 1 kilo, ikke? Det var 800 gram. 800 gram. 9,2 kilo. 9,2 kilo, og ikke 9 kilo rent. Ja. Men der går også nogen herude jo. Det gør der. Ja. Det er jo et andet sted, vi er i dag. Det er et andet sted. Det er et lokalt vand. Det her det er et rigtig gammelt kendt gedevand. Ja, det er kendt gedevand, Ja. og det er sådan, der er nogle plettede små søer, og så noget åsystem imellem, ikke? Og så uden at sige for meget, ikke? Ja. Og vi er jo vokset op her, kan man sige. Altså, Ja, det er lokalt. Jeg boede i nærområdet her, fra jeg var 9, ikke? Lige Så jeg har præcis. fisket, Så jeg har fisket det her meget. Meget lokalt vand, ikke? Ja. Super fedt. Jeg har haft mange gode oplevelser herudefra. Så Ja, jeg har faktisk ikke fisket så meget. Fisket så meget, men jeg har jo heller ikke fisket i så mange år, kan man sige. Nu skal vi heller ikke jinx det jo, men jeg tror på rigtig gode fisk. Altså prøv at høre. Ja, du tror meget på det. Der har kun været få standpladser på det her stykke. Ja. Hele det her stykke kan man ikke fiske af, hvis man ikke har båd. Hele det her sivstykke og ned til spidsen. Den del derovre kan du godt fiske af, men det er meget lidt. Så lad os komme ud og kigge på det, mand. Det bliver skide godt. Ses derude. Vi ruller. Nu ruller bussen her. Altså har du været nede i Lunden, siden han lavede den sang der, eller efter? Ja, jeg var dernede den dag, han havde releaset den. Nå, okay. Ui! Hvad er det? Nå, det var gren, tror jeg. Det var det, ja. Jeg ved ikke, hvorfor du ikke kan lide de der offside-hooks der. De slår frække, mand. Det er noget helt nyt for mig. Nå. Jeg tror ikke på det. Jamen Johan, jeg har fanget mange arbor på det, men jeg tror ikke på det. Jeg tror ikke, det er grå. Nu er der fisk. Yes, tak. Ja. Kom så. Kæft, mand. Så kom der en lille fisk på. Kom der en lille fisk på til Viggo. Vi starter stille ud, mand. Ja, tak skal du have. Står der en, så står der i hvert fald flere. Det er en lille jackpike. Ja, det er det. Så skal vi bare finde moren. Der er ikke meget ved dig, mand. Nej, det er en lille en. Det må man give dig. Jackpikes, den kan du bare tage over nakken. Ja, Det er okay. Så var der en lille sådan, mand. jackpike. Altså også i avnen, ikke? Kontra Jo. fisken. Altså, den har godt nok været sulten. Ja, den. Men jeg vil sige, det kan godt være, at den er tynd i det, men der er stadig fin kondition på den. Altså, Sådan. prøv at se konditionen på den. Den er da fin. Super fin en. Bum. Sådan. God start. Skide godt. Ui, ja, så er der fisk. Så var der en mere her. Ja, for fanden. Viggo, han fortsætter. Ja, men det er også en lille en, tror jeg. Ja. Eller hvad? Jeg kan ikke helt finde ud af det. Der kommer nogle trykbølger derude, men det er ikke en kæmpe stor en, det kan jeg sige med det samme. Ej, det er en skud en sude. Det er en suder. Og en pæn en af størrelsen. Hold kæft, den er stor, mand. Skørt. Er du sindssyg? Den er flot. Den er rigtig stor. Er du sindssyg? Det der, det er en fucking stor suder, mand. Det ligner i hvert fald, den har været ude efter den. Ja. Jeg vil lige holde lige en gang. Den er fandme stærk, mand. Tag fat. Kæft, den er flot. Prøv at se her. Det her, det er jo en drømmesuder. Den er jo stor. For dem, der fisker det. De røde øjne der. Altså, det er jo en drømmesuder. Kæft, den er flot. Hvis man tæller stangfanger, som ikke er målrettet, så er det her min PR-suder. Bum. Hvor er den væk? Hold kæft, mand, hvor sjovt. Fedt. Jeg troede, det var en gede, men jeg tænkte, det der, den fighter bare overhovedet ikke som en gede, mand. Det var bare en lortefight, men Men fedt. det er fedt. Tillykke med den. Tak skal du have. Hvad er der lige er sket, Johan? Jamen, jeg havde sgu lige en lille følge. Mm. En 6 kilos fisk eller sådan noget. Ja. Men det var sgu ikke interessant nok for den til, at den gad at tage den helt. Men den var helt inde med båden og blev spooked, ikke? Jo. Det var en ordentlig en. Jeg så i hvert fald, jeg så glimtet, og jeg kunne se, altså nej, jeg kunne næsten se hele fisken. Ja. Den var stor. Ja, det var en af de pænere. Ja. Men altså... Men sådan er det. Det skal ikke være nemt. Det er jo også det, de siger, vinterfiskeri, det er svært, ikke? Jo. Men hvad tænker du planen er nu? Må jeg se, hvad du kører med? Ja. Kører med Hobbychatten. Var det Offhook. succesen fra sidste gang? Succes for sidste gang. En lidt nyere en, ikke? En nyere en, ja. Men det der, jeg ved ikke hvorfor. Det er meget fedt. Og jeg tror på det. Jeg vil sige, jeg er desværre blevet smittet af coronaen, så jeg har også fået sat den på. Den har også allerede givet en fisk og en suder. Og en suder, lige præcis. Ja. Så vi kæmper videre. Ja. Men må det ikke, at det snak giver på. Nu har vi i hvert fald haft
2 fisk og en pæn følge. Ja. Så. Nå, hvad skete der lige der, G? Ja, der havde jeg en lille jackpike. En lille jackpike, der kom ind og fulgte. Og, på en jackpike. På en jackpike, og kom op og huggede helt ind ved båden. Og Johan, han havde desværre lige tabt sin tang, så det var faktisk det, jeg lige var fokuseret på, at prøve at se, om jeg kunne se den. Ja, vi sidder og glor efter den. Og så kan jeg bare høre plasket. Jeg fik også et kæmpe chok. Ja, jeg fik sgu lige chok alligevel. Og det er irriterende, når de endelig vil lege med. Men det er også den helt gode foreplay der, ikke? Jo, det er. 19 centimeter. I pikefarve. Den er jo perfekt til formålet, ikke? Det er løgn. Hvad? Det er løgn. Er den ikke tændt? Nej. Nej, for helvede. Den vil fandme have den, du. Ja, er du sindssygt? Men ikke anden gang. Niks. Sådan er det jo. Sådan. Når man ikke er forberedt. Det er det jo. Det var nederen. Vi prøver igen. Fuck, der stod... fuck, der stod en stor gede der. Fuck, den var stor. Nå, sygt. Blæsten skubber bare selv. Ja, der var den der. Øj! Så, god fisk, god fisk. Ej, den røg også. For helvede, mand. Ej, det var en god fisk, mand. Pis, mand. De vil bare ikke være med på lejen her. Men de vil gerne have en forplay. God fisk, det der, mand. Det er med vilje. Fuck with me. Ui, den hugger igen. Den hugger igen. Godt. Øj, den er flot. Er du sindssygt, den er flot, Johan. Hvor er kameraet? Ja, godt. Hold kæft, den er fin, Johan. Det ligger der, hvor det drejer, kan du ikke sige. Hvad sker der her? Så for sagen, så fik jeg sgu lige en lille gede på der. Så var der en der. Og den er bare i god kondition, mand. Ja, den. Og den har taget den. Den har taget den lige som den skal, hva'? Fuldstændig. Prøv at se, den ligger der, ikke? Sindssygt flot fisk. Nå, lad os se at få den op. Lad os få den op og kigge på den. Den sidder jo skide godt, den krog. Der kan den sgu. Wow. Den sidder lige, hvor den skal. Altså, fuldstændig. Lidt for tæt på lidt for tæt på øjet, ja, men det kan man altså ikke altid styre. Det er flot en. Hvor du har tangen? Jeg tror sgu ikke, at jeg må holde nu. Lad nu være med at lave en Victor. Sådan. Bum. Altså, det er vildt, ikke? Men det er godt nok også en stor offset-krog, du har på. Det er perfekt. Ja, den er whack-gap. Prøv at se, den har faktisk en lille smule mave på. Ja, altså det her, det er en hund. Det er det. Du har fået en hund? Ja. Ja. Hvor er der en sejlrende derude? Jamen det er der. Der er en sejlrende derude. Men om de står der alle sammen, det er svært at sige. Det er der ingen derude. Det er der ingen derude. Det er sjovt, når de egentlig håber på min, ikke? Har lagt mærke til det, så får jeg den næsten altid. Ui, ja. Hvad siger du? Hvad sagde du, Johan? Det er fint, det er fint, det er fint, det er fint. Hvad sagde du, Johan? Jeg har det på fint, jeg har det på wreck. Jeg har det på wreck. Ja, fuck dig. Ej, der er en i der også. Okay, er det det? Er den stor? Er den stor? Ja, det er fint. Hvad skal vi kan få den, G? Øj, den er stor. Johan, Ej, ja, den er stor. Vi skal til land. Ja. Jeg kunne godt tænke mig, at du lige tager nettet, Johan. Jeg mener det. Prøv at se hende. Øj, hun er flot, mand. Er du sindssyg? Hold nu, så du lige den hale der? Er du sindssyg? Ja, du hvem, og hun er fin. Lad os se, mand. Den er fin. Yeah, badu. Bum. Yes! Sådan, Viggo. Så er der stor fest i Viggo, mand. Det var en fin en. Hold kæft, den er flot, mand. Hun er flot. Ej, det er sgu ikke en 10 kilos, men hun er fandme flot. Men det er i hvert fald 8 kilos. Skide godt. Vi sejler lige ind, og så gør vi det. Skal vi lige have en reaktion fra dig? Hvad synes du, Viggo? Jeg synes, det er lækkert. Det er dejligt, når der endelig sker noget, ikke? Det er fedt, mand. Det var på tide. Jeg har godt nok tabt mange. Jeg tror, jeg har tabt 5 fisk. Ja. Så
Det er jo meget godt, når man lige lukker af på den der. Og så ikke engang. Klokken er ikke en skid, jo. Den er 10. Vi er først lige startet. Så lad os lige, nu sætter jeg motoren i gear her, og så sejler vi ind. Så kører vi. Johan sagde, inden jeg tog det, eller da jeg havde taget det her kast, at når han som regel får hug, så bliver det siddende. Lige præcis. Og lige efter, bam! Så fik du den, du. En ordentlig madame, Så fik jeg den her. Det er bare at se her. Og det er jo det, man drømmer om, lige inden fredningen her. Det er... De er helt store, der. Det er sådan en madame her. Hun det er jo en af de helt gode banditter, ja, ikke? Hun er altså Det er det, man gerne vil have. Ja, hun er lækker, man. Og hun tog simpelthen en foreplay pike cutter. En af mine favoritter. Som jeg lige har skiftet kroge på, så det er jo meget godt. Nu bliver jeg nødt til at få lidt ro, så nu synes jeg, vi skal sætte hende ud. Oj, det går hurtigt. Hold da op. Hun var hurtigt væk, du. Det var fandme en quick release, det der. Jamen, det var det, hun sprallede også meget, synes jeg. Hold da kæft, det var hun klar til. Sådan. Hvad er det, du har fået? Det er en brasen eller en sude. Det er en sude, du. Det er en kæmpe stor sude. Altså, er vi på sudeholdet i dag? Det må være temaet i dag. Hvor kæft, den gav simpelthen sådan en godt run ind af. Jeg troede, jeg havde mistet den, men det havde jeg så ikke alligevel. Den er på samme størrelse som den, jeg fik. Ja. Lidt mindre måske. Den er fandme flot, hva'? Må jeg lige låne den tang der? Ja. Altså, det er jo ikke vildt på en forplay, mand. Farvel, suder. Tak for den her. Lige i hovedet, du. Shit, mand. Sådan. Nå, vi fisker videre. Nu rykker vi spot igen. Ja. Til den anden sø, vi ikke lige havde så meget succes ved i morges. Men det kan være, at de vågnede op nu, ikke? Jo, det er det. Det virker jo som om, at når solen den titter lidt frem her i hvert fald, at der skete lidt mere, ikke? Jo. Så nu prøver vi. Så nu rykker vi e-riderne op her. Så ser vi, hvad der sker. Ja. Der er ikke andet for. Nej. Men det døde lige pludselig ud her, ikke? Det gjorde det. Men nu har vi også fisket på dem et par timer, ikke? Ja. Og det samme spot, så trollet rundt, ikke? Jo. Nu ser vi, om det andet spot virker, ellers så må vi finde ud af, hvad vi så gør. Det kan være, vi rykker, jo. Ja. Det finder vi ud af. Nå, Johan. Hvad har vi valgt at begive os ud i her? Jamen, det andet sted der, vi var jo 2 forskellige småsøer, og den ene gav godt, så nu skal vi have ud noget øvsystem, hvor vi tænker, de godt kunne stå, nu når det er lige til, de skal til leg, ikke? Det her, det hænger jo faktisk sammen med det andet, jo. Det gør det jo. Ja. Det er faktisk det samme vand, det er bare længere Det er bare meget længere oppe. Meget længere oppe, ja. Og det er også et sted, der holder store fisk, og især længere nede. Ja, så nu er vi lige rykket herop, og så må vi se, om det giver fisk. Nu troller vi lidt i hvert fald. Det er planen op igennem her, og så er der nogle standpladser, vi kender, så vi lige kan prøve at stoppe der og kaste på vej tilbage. Det er det, vi gør. Så det tænker jeg er planen. Det er fedt. Så gik den ikke længere. Det gjorde den sgu, ikke? Det var slutningen. Nu er vi færdige. Ja, men vi har fået 4 fisk. Man kan sige, den ene af dem tæller som en halv fejkordning, fordi det var en suder. Men jeg havde en grå i munden på den. Ja, men den har taget den, eller fandt den og prøvet på? Den er nok så med front, og så har jeg taget den der, ikke? Ja, 100%. Jeg fik en enkelt lille gede, du fik en stor flot en. Mm-hmm. Jeg faktisk også en suder. Det var lidt temaet. Ja. Det var sudeturen. Ja. Men det har sgu været hyggeligt. Ja, som altid, det er altid pissehyggeligt. Ej, det var fedt. Men, også, vi har også været 3 forskellige søer, på en måde kan man sige. Det hænger alle sammen, men altså 3 forskellige vande, ikke? Ja. Og nu lukker gedefiskeriet, fordi de er fredet i morgen. Yes. Ja. Så det var sidste gang i 1,5 måned, du. Ja. Vi kunne få lov til det. Ja. Så er der selvfølgelig stadig det brakke. Det er først her den 1.4. Jo. Tak for turen. Det var pissehyggeligt. Som altid. Ja. Nu er vi trille hjem til Sakskøbing på Bøgelandet, og du vil trille op nordpå. Op nordpå, du. Ja. Vi ses. Ses.